kommer lige op igen. Hvad må I give op igen? Ja, du samler dem op igen. Det er okay. Ja, det er okay. Er den tom? Og så er du blevet dygtig til det, hva'? Hov! Ej, øv. Prøv det op igen. Du har nu mor ryddet dem op igen. Ja. Nå. Prøv hele op. Rydder mor det hele op? Ja. Er du færdig med at tømme de andre? Nej. Nej? Er der ikke nogen flere? Det er det ikke. Ja. Hvorfor rydde det op? Skal mor rydde dem op først? Ja. Nå. Skal vi ikke hjælpes ad? Det var vand. Ja, de er i vandet. Ja. Når man går op. Mhm. Nå kan man mig op. Vil du tage mange op? En af gangen. Tager du en af gangen nu? Man går hele om. Jeg vil snart rydde det hele op. Der er også 2 under dine bukser. Der en. Mhm. Og der en. Ja. Yeah. Er du klar igen? Nu skal jeg. Den. Nu den er den æggen. Fyld den af igen. Nu har den den. Ja, nu har du tømt den der. Og den. Og den er den. Nu har den den der. Skal vi stoppe filmen nu? Nu går op. Tobias, kan du vinke over til mors telefon og sige hej hej? Og den går ned. Og i den der ned? Ja. Hej hej. Hov. Nu igen. Nu får vi de op igen. Nu går de op nu. Ja, du rydder lige op nu. Så er godt. Hov. Hvad var det, der sagde noget? Bruttede det? Ikke flere. Gå der nu. Ja, der er 2 nu.